Er det ikke bare hyggeligt at gå en tur alene i skoven, når mor ikke er her? Nej, jeg gør det ikke. Far, hvorfor kigger du sådan på mig? Hale. Far, hvor er mor egentlig? Ush. Nej! Det var far! Det var du undskylde, det var ikke med vilje. Det var altså lige ved at gå ud over de vise sten. Nu må du altså... Så kan du også bare lade med at være pille mig indtil dit svin. Dette germanske rige er det en hver mands ret at kramse på damerne. Dit perverse svin. Mine bukser sidder egentlig meget løst. Hvad sagde du? Forbandet lynlås. Må jeg ikke godt få en hånd? Her! Så luk kæft med det klavermusik. Jeg kan altså meget godt lide det.